Velkommen til Christiania TV. Vi er sværter, Solomon Sabinov. Host of the most Aiden. Vi er til at fortælle jer om, hvad der foregår her på Christiania, nu hvor sommerferien er overstået. Stadig. Stadig. Men jeg vil da ordet gå videre til Aiden. Jamen, lad os komme i gang med det samme. Vi lægger ud med operaen. Fordi fredag den 8. september kl. 22.00, der er der Alva plus Plantains. Alva og Plantains inviterer til en magisk aften i indie-rockens tegn med fejring af nye udgivelser, venskab, DIY-ånden. Og de to bands bestående af medlemmer med mange års venskab iblandt arrangør sammen denne koncertaften i de stemningsfulde lokaler hos Operaen Christiania. Så kom ind og tjek det ud. Do it yourself, man. Ja. Så er der søndag den 10. september kl. 18.00 til 23.00 Sunday Jam. Open stage Sunday Jam. Bring your instrument or your beautiful voice and join the open jam session every Sunday. Cold drinks, snacks and good music. Så kom og fyr den af på Operaen. En jam. En jam. Nu rykker vi videre til et andet sted herinde på Christiania, som hedder Musikklubben. Onsdag den 6. september kl. 20.30 til 01, der har de nemlig et event med Barbara Log, den tredje fra US. Babylon. Og The Concrete Boys. Et styks kanonkonge kostume, en hissig guitar, vilde trommer, trommebeats og en jægerpilothjelm. Okay. What the fuck? Det er opskriften på en vanvittig koncert med legendariske Bob Log the Third, der vender tilbage til loppen med The Concrete Boys, a.k.a. Kim Kicks and Company. Onsdag den 6. september. Husk at tage pilothjelmene med. Så er det rigtigt. Yeah. Meget vigtigt, at du ikke bare sagde Kim K. Va? Ja, så er. Så er vi torsdag den 7. september. Klokken 20.30 til 01. Der er der Holm, album release, show plus inventory. Inventory? Ja? Ja, inventory. Inventory. Så var der. Men de beskriver det sådan her. Med Mikkel Holm, Silkskær, har vi fået en af de absolut stærkeste sangskriver på landets alternative rockscene i nyere tider. Til efteråret står Young Frontman klar med sit andet soloalbum, Alien Health. Sindssygt. Og fejrer udgivelsen med en release-koncert på Loppen den 7. september med Inventory som special guest. Så kom og prøv noget alien. Alien stuff. Alien style up in you. People love that weird shit, but yeah. Sindssygt. Vi er stadig på musikloppen, fordi fredag den 8. september kl. 21.01, der er der Terminalist, I think it's called. Men Terminalist album release show plus Accelerate. These motherfuckers fucking with me. Ja, hvad sker der? Der går Terminator i den, jeg ved ikke hvad. Men Terminalist er endelig tilbage med nyt rockalbum, The Crisis. As condition. Condition. The crisis as conditions. Like, what the fuck? Whatever it is, but du kommer i hvert fald den 8. september, og det fejrer de dansk-amerikanske hyper-trashere med et brag af en release-koncert på Loppen med Accelerate som speciel gæst. Så hvis I er til sådan noget hyper-crashning og hyper-ultragalaktiske ting og whatever, så ved I, hvor det foregår musikloppen. Vanvittigt. Ja, yeah. Kom ind og tjek det ud. Shit. Der crazy foregår nogle syge ting på loppen der. Men ja, fedt. Så er vi i gang igen. Ja. Yeah. Så er vi lørdag den 9. september kl. 21.00 til 01. Orcas og Sharps. Ja. Yeah, Orcas. Yeah. I think it's called Orcas. Orcas. Yeah. Orcas. You never know if they, yeah, you never know. And Sharps. Med Oscar Lundsten i front og en rendyrket rock and roll spilleglæde er Orcas
garanteret for en fest. Nu vender det fantastiske beat Firekløver. Endelig tilbage til loppen og får hele bygningen til at bombe. Lørdag den 9. september med Shava som special guest. Så kom ind og tjek det. Okay. Yeah. Okay. Man, we don't even know how to say it, bro. Let's just leave it. Vi går videre til Christiania Jazz Club og Børneteater. Fordi lørdag den 9. september kl. 21.00, der er der Los Fuegos Cumbia Latin Rock. Og det er live hen på Christiania Jazz Club. Los Fuegos is an explosive blend of cumbia, reggae, and rock that arouses the inner dancer that lives in us all. Okay. Powerful, multicultural, and unconventional, the live lineup consists of a collective of migrants born in Mexico, Colombia, Bosnia, okay, interesting, Chile, US, and Denmark. Ah, that's a crazy remix. That fuses the exotic musical traditions into a blazing carnival. Nice. Offstage melting extravaganza. Yeah. Them big ass words, fine ass words. They love to man. I noticed y'all love to describe yourselves, man. Shout out, man. It is what it is. Så har vi også et andet sted her på Christiania, som hedder Den Grå Hal. Nej. Vi har et sted, der hedder Den Grå Hal. Men vi er ikke lige nået til at nu. Det er derfor, vi går videre til Kulturcaféen. Ja. Det var det, jeg mener. Præcis, ja. Hver torsdag fra kl. 16.00, kom og hyg og lav din lektier sammen med nærværende og søde voksne. Så, med ret sagt, bare kom og lave os lektier. Lav os lektier. Det er vigtigt, at alt andet opfører ordentligt at lave os lektier. Det er præcis. Men ellers tror jeg sgu ikke, vi har mere for den her gang. Nej. Jamen, så må vi sige tak, fordi I så med, som altid den er, og opdaterer jer, fordi vi bliver også selv opdateret omkring, hvad der sker. Så har det... Ja, hvornår stopper det her pisse? Hvad er jo, bro, ham der ikke hver gang, man. Hallo? Oh. Hola, Ramirez. What's up, man? Yeah, I know. Actually, I wanted to tell you something about that. Men yeah. Damer her, som sagt, vi får lige dagens quote. Det er præcis. Traditional shit, you know, man. Jeg har bare ikke hørt ham der, men ja. Og der står her, når du står med lort til halv, til hilsen. Til halsen, sikkert. Til halsen, så er det eneste, du kan gøre, er at synge. Okay, så vent lige. What? Nå ja, det er en gang til. Når du står med lort til halsen, så er det eneste, du kan gøre, er at synge. Oh, shit. You the two of America's most wanted in the same motherfucking place at the same motherfucking time. Y'all niggas about to feel this.